Hvad nu, hvis jeg fortryder? Hvad nu, hvis der er skader? Hvad med alt det praktiske? Vi forstår dine bekymringer. Derfor har vi lavet Nem Advokat Bolig. Vi skaber tryghed og struktur i dit boligkøb, så det eneste du skal bekymre dig om er, hvor møblerne skal stå. Du får din helt egen digitale platform, hvor du har alt det, du har brug for. Her kan du følge hele købsprocessen online fra start til slut. Og vi er med hele vejen. Så start det nye kapitel af dit liv med os. Se mere på bolig.nemadvokat.dk.